For sidste år i Æresprisen. Og med en, der blev min rigtig gode ven med Anders Birkhov. Ham mødte jeg for nogle år tilbage, hvor en af mine kollegaer, Søren Lynge, han ville lave et show, hvor vi var tre mand på scenen, og han sagde, vi skal have Anders Birkhov med. Og vi tager hjem til Anders, og jeg har aldrig mødt Anders før i mit liv. Og vi sidder og snakker sammen, og Søren han sælger idéen ind, og Anders siger, jeg er frisk, det vil jeg gerne. Og så lægger jeg mit ansigt i de mest alvorlige folder, jeg kan, og siger, det er fint, Anders. Men har du nogen erfaring i at stå tre mand på scenen? Så fik jeg en tårhylder af Søren Lynge under bordet, og så har jeg været ven med Anders lige siden. Giv en kæmpe hånd til Anders Birkhov og Preben Christensen! Tusind tak. Hej. Det var fantastisk. De uheldige helte. Og det er vidunderligt at være med til det her arrangement. Jeg vil også sige, at optimismen, den er jo overalt. Jeg selv ude i køkkenet, altså med sådan en forret, hvor 250 mennesker skal spise blomkål alle sammen, det er sgu optimistisk. Og så vil jeg sige, at det er en stor ære for os at deltage i det her, og også høre det op fra scenen. Preben, hørte du det? Amin Jensen sagde med, at han gav faktisk årsagen til, at han startede med sin showbusiness. På grund af os. På grund af os. Ja. Hvad synes du om det, Preben? Jamen, jeg vil gerne her på vores vegne komme med den største undskyldning for det over for publikum. Det var bestemt ikke vores mening. Og så vil jeg gerne sige, at ja, det er også rigtigt, vi har været utrolig glade for den her glæde, der er i det her rum i aften. Og jeg vil gerne ønske alle prismodtagerne hjerteligt tillykke. Det er fuldstændig fantastisk. Og til dig, Finn, vil jeg sige, efter at have hørt dig her i aften, du må undskylde den telefonsamtale, hvor jeg sagde, at dine vittigheder var dårlige. Det var ikke sådan... Jeg tager det i mig igen. Det var sjovt. Jeg vidste, du ville elske det. Det er humor. Nå. Vi kan lige så godt sige det, som det er. Fordi vores stil er ikke sådan, at nu kommer jeg med en halv times fristil med et no-name prismodtager. Hvem må det er? Nej, det er Lisbeth Dahl, der skal have den. Sådan. Så ved I det. Men der er en lille detalje. Hun har lige ringet sammen med Henrik Mathiasen og fortalt ham, at hun ligger syg med corona. Så hun er nødt til at modtage den absentia, men vi har fået lov til at ringe op til hende. Så nu skal hun lytte med derude, fordi vi vil lige synge lidt for hende. Er ikke rigtig brev? Vi skal lige høre, om du overhovedet... Lisbeth, kan du høre os? Nå, vi skal lige have hende igennem først. Nu kommer hun her. Sådan. Ej, jeg ryster helt over det hele. Er vi det der? Jeg har accepteret. Hey, vi prøver det igen. Skal vi prøve FaceTime her? Hallo? Er du der? Åh, hvor er det godt. Hej, Preben. Hej, Lisbeth. Jeg sidder altså her med, vi står her med en fuld sal, og ja. jeg vil gerne lige have, at du hører reaktionen på, at det bliver dig, der får den her kulturpris. Lisbeth Dahl. Og så har vi en lille sang til dig. Og vi har en lille sang til dig. Nu skal du høre godt efter. Den lyder sådan her. Lisbeth. Lisbeth, åh, hvor er du sød og net, giver du mig ret. Lisbeth, Lisbeth, og nu skal du have en pris. Ja, det rimer desværre ikke. Nej, men det passer. Ja, det passer fuldstændig. Anders, skal du huske første gang, at du stødte på Lisbeth, altså lagde mærke til hende? Jeg kan huske allerførst. Jeg er en af de få, der ikke er stødt ind i hende. Ja, jeg... Jamen, det var ikke...
Det var ikke den måde, jeg bidde mærke i Lisbeth på. Altså, jeg så Lisbeth første gang på Aalborg Teater, og det var år før, det var mange år før, jeg selv blev skuespiller. Og jeg kan huske, det var en forestilling, der hed The Boyfriend. Lisbeth spillede ikke hovedrollen, men hun var den, jeg lagde mærke til, når hun dansede Charleston. Jeg glemmer det aldrig. Og hvad med dig? Kan du huske det? Ja, jeg kan huske, at jeg så hende første gang i filmen Pigen og Drømmeslottet. Ja. Og der spillede hun sammen med Lars Høj. Og der tænkte jeg bare, hold da kæft, hvad blev hun dog med ham? Ja. Men det holdt jo så heller ikke. Nu, da jeg virkelig blev mærke Lisbeth anden gang, det var i Skive, jeg kan tydeligt huske det. Det var 1981, jeg var inde og se Piaf. Og jeg kan huske, jeg græd som pisket. Fordi Lisbeth, på trods af, at hun 2 dage før, at jeg så den forestilling, havde mistet Preben Kaas, sin elskede Preben Kaas, så gik hun på scenen og med største overbevisning sang sig igennem denne her pragtrolle. Jeg glemmer det simpelthen aldrig. Og så har jeg haft fornøjelsen af ved flere lejligheder at stå med Lisbeth på scenen. Og jeg må sige, det har været en kæmpe fornøjelse altid. Vi ved jo alle sammen, at vi kalder hende revyens dronning. Mm. Og for os, der står her, der er Lisbeth jo det levende bevis på, at alle disse røster, der har været gennem de seneste årtier, om at revyen skulle være uddød og gammeldags, det har hun gjort til skamme. Det er noget vrøvl. Fuldstændig. For med sin ukuelige optimisme og sit knivskarpe blik for, hvad der kan begejstre et publikum, så har hun den ene gang efter den anden løftet vores cirkusrevy op til uanede højder. Og det er derfor, hun blandt andet får den her pris. Kære Lisbeth, vi her fra komiteen er stolte over, at du kan modtage kulturprisen, optimistprisen, og vi vil gerne bede publikum rejse op, så du kan høre et ordentligt bifald. Ja. Tillykke! Oh, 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 oh,